stribe hvidt af talkshows og fra interview. De sender mange breve og kræver mig. Rigtig godt. Det er også godt at vente lidt på. Jeg er ked af, at han er blevet lidt forsinket. Han hænger i trafikken. Han har lige lagt Aarhus ned.
Og han har lovet, at han vil ligge Thisted ned også. Så I har noget at glæde jer til. Men han er på vej. Så går Brødrene Olsen på scenen her. Gider I også at høre dem? Ja. Yeah.
Der er en lille pige herinde, der hedder Susanne Thomsen, Riftsvej 47. Men... Hvad er det?